Sikringen i Nykøbing Sjælland har brudt loven ved at nægte en værge at besøge en patient. Sikringen er i forvejen blevet kritiseret i sagen, fordi patienten har været bæltefikseret næsten konstant i en periode på 7 år. Der var mødt familie og venner frem, da Muhammad Ahmed i dag ankom til retten i Holbæk. Sikringen i Nykøbing Sjælland ville have fjernet Muhammad Ahmed som bistandsværge for hans bror, fordi han ifølge dem har forbrudt sig mod stedets regler. Der er blevet fotograferet på steder, hvor man ikke må fotografere, og at borgeren, altså bistandsværgen, har blandet sig i medicineringen. Vi har tidligere fortalt, at Muhammad Ahmeds bror er indlagt på sikring på 7. år og oftest bæltefikseret. Og Muhammad Ahmed ved ikke, hvorfor de vil fratage ham erhvervet. Det forhindrer mig i at udføre mit arbejde, ikke, som bistandsværge. Abdullah behøver mig, og det må du indse, ikke? Så jeg ved ikke, hvorfor de gør det, ikke? Retten valgte i eftermiddag, at Muhammad Ahmed skal beholde sin rolle som bistandsværge. Og i forløbet op til retssagen har sikringen efter al sandsynlighed brudt loven. Muhammad Ahmed er blevet nægtet at se sin bror i 2,5 måned. Det var hårdt. Det var rigtig hårdt, fordi jeg vidste jo ikke, hvordan han havde det, ikke? Og forsvarsadvokat Niels Anker Rasmussen mener, at dagens dom har afgjort, at sikringen handlede ulovligt. Retten har taget stilling til, at det har ikke været lovligt at holde ham væk fra sin bror. Han er bistandsværge for brugeren, og den tid, han nu er blevet afskåret fra det har altså været uden et fornødent grundlag. For en uge siden fik Muhammad Ahmed da også mulighed for at se sin bror igen, efter at psykiatriledelsen i Region Sjælland ifølge et brev havde givet sagen en nærmere vurdering. Det har i dag ikke været muligt at få et interview til tv med ledelsen fra sikringen, men de siger dog til TV2 Øst, at de godt ved, at det er ulovligt at nægte en bistandsværge adgang, men at de fandt det nødvendigt for behandlingen af patienten. Ledelsen i psykiatrien i Region Sjælland har heller ikke reageret trods utallige henvendelser.